Ladies and gentlemen, i dag skal vi se kogekonerne. Eller gutterne. Gutterne, kogekonerne, det er lidt det samme. Det er lidt det samme, fordi de laver simpelthen mad i dag. Og videoen, jeg har ikke set den endnu, men den starter rimelig sussy. Det gør den altså rimelig miss sussy, fordi prøv lige, Jeppe han tager massen dating på røven og siger, de er fede nok de der. Og jeg går ud fra, det er hans glutes, det er hans ballemuskler, som han synes, at de er blevet rimelig store og fede dem der. Og så grabber han ellers. Altså han tager en ordentlig håndfuld her. Og det er sådan, vi simpelthen starter. Toby står herover og tænker, kæft, jeg vil ønske, Camilla var her lige nu, så vi kunne lave en video sammen. Det er lidt ordentligt. Er I klar? Nej, det mener jeg. Tak. Offer! I dag er alle guldene... Jeppe han er lidt op at køre i dag. Samlet i sommerhus og i dag... Han har også fået sideskilling, eller hvad kører Jeppe? Han er helt op at flyve. I dag der skal vi altså lave noget rigtig, rigtig sjovt, fordi vi skal lave kager. Kom nu! Let's go. Det kan jeg godt lide. Hey. Yeah, okay. Ben, yeah. Og vi skal altså ikke bare lave kager, vi skal altså lave det på en helt speciel måde. Altså, når jeg er sammen med mine gutter, så tager vi tit snaps til hinanden, at vi laver kager. Har I nogensinde prøvet det? Altså, sådan en brun kager ude på toilettet, så snapper vi dem lige til hinanden, ikke? Især hvis man har dårlig mave, så er det altså virkelig. Vi bliver altså delt i to hold, hvor der er tre på hver hold. Man får et handicap, ja. Så den ene på holdet kommer... Men vent, har de ikke alle sammen handicap, eller hvordan? Det synes jeg... Så de får et ekstra, eller hvad? Døv, den anden på holdet kommer til at være blind, og den tredje på holdet kommer til at være stum. Så gælder det altså om, at få de her tre personer til at få lavet det bedste kage. Og hvis I gerne vil have flere videoer med gutterne her på kanalen, så husk at smide en kæmpe stor... Åh, det vil jeg kraftedeme godt, man. Er du sindssyg? Det er fuld content. Like og glem ikke at gå ned og subscribe. Det vil gøre os rigtig, rigtig glade. Jeg kommer ikke til at være med i den her video. Jeg er game master, så det er mig, der kommer til. Og det er ligesom i Dungeons & Dragons, så er det ham, der sætter dragerne på bordet, ikke? Ja, det styrer tingene bag kameraet. Hold nummer 1, det er Jeppe, Benja og Røger. Hold nummer 2, det er Mads, Elias og Tobi. Hold kæft, at der bliver gennemgokket ned i det bord der. Men han er også semiliderlig efter, at Jeppe han har sagt alt det der omkring hans bukser. Hvad skal der? Så Madsen, han bruger cirka 10% af sin styrke til at skubbe Drøjer. Og Drøjer, han flyver næsten hen i sommerhuset på sidegrunden. Hvor er det sindssygt? Altså, han flyver næsten ind i altså, grunden ved siden af. Jeppe er lidt op at flyve her. Altså, han er virkelig på et eller andet her. Han er stanglederlig. Jeg har skrevet nogle masse sædler med nogle forskellige kager ned i den her lille skål her. Så Fake news. Alle ved, du ikke kan skrive. Det sker ikke roligt. Trækker gulden en tilfældig en. Tobi trækker. Banankage! Yeah! Det er fandme godt. Banankage, det smager pissegodt. Banankage! Altså mit optageprogram, det bonger ud for sindssygt, hver gang de snakker. De råber sådan. Jeg har endda skruet 2 decibel ned. Nu skal jeg så bare tilbage, så lad os komme i gang. Skriv ned her i kommentarfeltet, hvad for en kage er din yndlings. Jamen jeg tror faktisk, det er banankage. Altså det er fandme godt. Det eller... muffins, men det tror jeg også vil være sådan noget bananmuffins. Gulerodsmuffins måske. Jeg tror, det er der, vi er. Eller... Okay, nu, hvis vi skal være kogekoner. Tukage. Det her, det er fuldstændig sindssygt, jeg sværger. Hvis I skal prøve noget lækkert. Den her bund her, det er sådan en tukkiksebundkage. Eller, det er hele bunden, ikke? Bunden er tukkiksbund. Altså, det er fuldstændig... Det skal I prøve, det her. Det er fuldstændig åndssvagt, så godt det smager. Og ellers så er der jo klassikeren, men det er sådan en, den skal man kun have en bid af, og så er det ulækkert. Det er jo cheesecaken, altså den kan også noget. Den er sådan oplevet på min ældre dag. Den ligner faktisk lidt sådan en tuk-kiksbund. Den er også lækker, men man skal have en bid, og så er man der, ikke? Så er man ved at kaste op. Jeg håber, I vil like den her video, ladies and gentlemen. Hvem skal have hvad? Mændene, de skal have øl. Pigerne, de skal have Pac-Man. Ej, eller hvad? Nej, jeg ved ikke. Godt, boys. Jeg ved det ikke. Vi skal slutte. Hvem er jeres, der dø? Jeppe, han har simpelthen fået en ny trøje på nu. Altså, han går lidt igen som en crazy face her. Man ved aldrig rigtigt, hvor man har ham. Du er blind og stum, og det er helt op til jer. Hold lige ret. Ligesom Miley Cyrus, dengang hun lavede Wrecking Ball. Altså, han går igennem nogle ting lige nu. Vi skal lige tænke her. Vi bliver nødt til at tænke her. Ja, det bliver en udfordring for gutterne. Jeg vil gerne være blind, og jeg kan starte. De har sat et GoPro op her til filmsagerne, men det er en 9'er. Altså, det er altså en ældre generation her. Det er fattigmands GoPro'en. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad de er kommet til. Jeg tror nok, jeg har en 10'er. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg har 11'eren. Der er simpelthen en 12'er. Okay, jeg er også bare en fattig, broke-ass idiot. Der er en 12'er. Altså, mener du det? Er der en 12'er?
Men er der så også en elver, eller hvad? Seriøst? De er så fede GoPro. Det ligner fuldstændig tieren. Er det ikke tieren, jeg har? Der søges også lavet en... Kan man ikke købe elveren? Jo, her er den. Elveren. Ja, den har jeg ikke, den der. Det er det helt lille der. Det har jeg ikke. Jeg har... Når det findes også i en lidt større... Jeg har tieren der. Ah, men det er jo ikke til at finde rundt i. Hvis man kan få et GoPro abonnement. Det er sådan helt åndssvagt. Det designede jeg mig faktisk op til, fordi at Black Friday... prøv at se her. Det er noget, der er sådan nogle ret vilde tilbud, men man kan få det billigere og sådan noget i det ene og det andet. Men der var sådan et Black Friday tilbud, hvor jeg fik det der GoPro 10 med ekstra batterier, ekstra udstyr, ekstra alt muligt. Og så fik jeg et års subscription til GoPro. Og det er sådan noget med, at så kan man købe dele, altså sådan nogle klemmer og de der arm og sådan noget, dem kan man købe billigere. Og så får man adgang til clouden, som man jo i forvejen har alt muligt andre steder. Ja. Du tager den der. Du tager høreværmen. Massen dating. Kæmpe brød, der bare står med gaffatape. Altså, det ser ud som om, det er sådan en bortførelsesvideo, der. Jeg kan sige noget. Du må godt sige noget. Du må bare er der nogen, der har lyst til noget af det? Jeg er syg. Jeg skal 100% ikke have gaffatape for øjnene. Når det er ikke sådan, man bliver blind. Når det er selvfølgelig mundbindet, eller hvad? Hvad vil du gøre? Fordi gaffatape på øjnene, så mister man vel øjenbrynene. Jamen, altså sådan, vi kan godt tage noget. Jeg magter ikke at være døv. Så det vil sige, at jeg kan på ubestemt tid undgå at høre ham. Ja, præcis. Du skal fatte noget. Win-win. Tag dem hjem. Så er jeg stum. Så er jeg blind. Så er vi klar. Så er du lidt. Okay, så du bliver stum, jeg bliver blind, og du mister hørelsen. Vil du ikke lige vaske dine fingre? Ja. Det kommer fra toget. Okay, sammen den stumme, der ikke kan sige noget. Han skal dirigere den døve. Fordi han kan ikke høre noget, så han har brug for en til sådan at guide ham. Og ham, der ikke kan høre noget, han dirigerer den blinde, og den blinde lærer... Okay, jeg er meget forvirret. Jeg fatter ikke noget. Det her, det er sådan noget sten, saks, papir. Jeg forstår det ikke. Men det giver sikkert mening. Kør! Ja, så skal vi lige få... Jeg kan ikke høre, hvad folk gør det. Han kan ikke se noget. Ja, drengen, får mig lige derhen. Er vi begyndt? Nej. Ja, okay, så dem, der ikke kan høre noget... Han kan ikke høre til skid, jo. De skal ligesom guide ham, der kan høre noget. Ej, er det ham... Ham, der ikke kan sige noget, har han opskriften. Okay, det er faktisk genialt. Så det vil sige, ham, der ved, hvordan tingene skal laves, han kan ikke sige noget. Tobi, mand, det er bombesvig. Altså, I kører, dreng, I kører. Hallo, jeg smører, vi er i gang. Kan vi ikke nok? Jeg kører nu. Ja. Vi er i gang. Altså, Jeppe, han har bundet to store patroner, faktisk gør han i booster, før den video her. Skal ham det snakke så højt? Ja, hvad skal jeg gøre? Skal ham det snakke så højt? Ja. Hold kæft, jeg elsker dig. Skal ham der snakke så højt? Hvad skal jeg gøre? Kom, Tobi, hvad? Skal ham der snakke så højt? Hvad skal jeg gøre? Drøm kan jeg også. Rør, tag fire af. Sige, hvor jeg ikke er. Jeg må ikke røre, jo. De skal... Så Benja, han har opskriften, og skal så guide Jeppe til, hvad der skal ske. Og så skal han åbenbart råbe det. Til drøjer. Ja, det skal op i skål. Det skal knække mod. Ja, det er fint. Giv mig en skål, ja, mand. Okay, du skal tage piskeriset, okay. Som er lige frem og så til højre. Forstår jeg, mand. Altså, det er som om drøjer, han hører sådan noget hardstyle. Piskeris, ja. Hvad skal jeg piske? Kom så. Så skal du tage noget æg. Ja, ja. Det var smukt, det der faktisk. Sådan. Ja, ja. Okay, drøjer er rigtig kogekone her. Længere op. Har han styrer sådan en skolekøkken eller sådan noget på et tidspunkt? Respekt. Ja, nu tager vi fra siden. Der! Yes! Skal han knække æggene? Ja, hvor er det? Til højre. Højre skråt. Yes, der har du skål. Så knækker du æggene. Jeg finder ikke noget papir, for det må jeg ikke. Jeg finder ikke noget papir, fordi det må jeg ikke have. Jeg skal æde lortet bagefter. Jamen, er der skaller ikke? Er der skaller ikke? To mere, ja. Er der skaller ikke? Ja, ja. Han må ikke sige. Og tre. Det er godt. Jeg har to tre, ja. Nej, hvor sindssygt. Ej, okay, altså det er faktisk lidt svært lige at rap sit hoved omkring. Men han står jo og spørger, er der skaller i? Og det kan Jeppe jo ikke høre, som er den eneste, der kan fortælle ham, om der er skaller i. Tomme, ja. Er der skaller i? Ja. Han må ikke sige. Ej, okay, det er sygt nøjeren. Og det tre? Det er fandme en sjov idé, det er. Det er godt. Helt sikkert ikke deres, men det er en god idé. Jeg har spurgt tre, ja, med. Tre, så okay. Et til. Og hvad så? Altså, det handler ikke altid om at opfinde den dybe tallerken. Det er fandme grineren, der. Et til. Hvad? Skal jeg bruge? Nej, ikke tre. Lad være! Ah! Ikke tre. Skal jeg bruge tre? Nej. Var to fint? Perfekt. Der er tre æg, den er jo. Elias. Ja. Hvor mange skal jeg bruge? Skal jeg bruge tre æg, eller skal jeg bruge fire æg? Nu tager Benja sukker til dig. Og den der sukker, den skal du tage med hånden. Med hånden? Du skal tre
Benja, han står bare totalt og laver gang signs. Det var gang, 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 gang. Han står bare totalt og kroger de fingre der. Fingerspidser med sukker. Hvor er 3 dl med sukker. Jeg er nødt til lige at vaske hænder. Jeg er fucking meget... 3 dl, 1 af dem. Giv mig lige... Hvor er vasken? Hjælp ham, hjælp ham. Ja, hvad er det drømme? Hvad siger du? Jeg skal vaske fingre. Ja, nu skal du have fandme noget sukker, men vil du lige skubbe æggen lidt længere væk, så du har plads? Ja. Ikke lidt længere, lidt længere. Og gerne sådan helt OCD-organiseret. Lidt længere. Vi skal lige have lidt mere bordplads. Lidt længere end det. Lidt længere. Ja, det er fint. Hvad fuck? Fuck, jeg troller Tobi. Så er der flere æg i. Vi skal ikke bruge flere æg, vel? Sukker. Vi skal bare lave kun til det. 3 deciliter. Hvad er det, han prøver at vise? 3,5. Nå, ja. Du har sukker der. Den skal du have op i en deciliter, tror jeg. Og du skal have 3 af dem. 3,5 af... Sukker, du har fat i sukkeret. Ja, du skal bruge decilitermål. Ja. Det finder du lige ved siden af din hånd. Jeg har 2 deciliter. Det er lige ved siden af din hånd? Yes. I luften? Nå. Ja. Jeg siger stop, når du skal stoppe. Bare kør. Giv mig deciliteren her. Ja, ja. Her. 3, ja, ja. Held. Hvad? Altså, okay, hold lige pause. Altså sådan der, at det kun er drøm, der må gøre det. Ja, skidt op. Du har en nu. Hvad? Du skal have 2,5 mere. Du skal have 2,5 mere. Ja, det er skidt godt. Hvad? Jeg skal kigge. Skal han kigge på, han gør? Hvad mener han? Skidt, ja. Og stop. Skal han kigge, hvad? Ja, så finder du lige skålen. Den er... Nej. Og så hen. Bare hen. Yes, man. Det går du lige gang til. En halv eller to. Altså Benja, han er rasende her. Altså snart så kan vi høre Benja snakke igennem tapen. Du siger ikke mere. Du siger ikke mere sukker. Hvad er det der for noget kick? Hvad er det for noget? Nej. Gør noget andet. Hvis det gælder grimasser, så bliver du nødt til at prøve en anden vej, en anden metode på at overbevise os om hvad det er du mener. Altså, hvad er det for noget kick? Jo, du skal sige 2,5. 3,5. Du har lige gjort 2. Så du mangler halvanden. Hvorfor må han ikke komme det? Og hvorfor skal han gøre det helt deroppe fra vores Salt Bay, han gør det? Ja, så kan han jo skide. Benja, han er ved at skyde sig selv her. En halv mere. Hvad sker der? Du skal bare kigge på sukkeren først. Jeg er så enig med Jeppe, jeg fatter det simpelthen ikke. Du skal kigge på... altså Jeppe, han siger jo det, vi alle sammen tænker. Du skal lige kigge på sukkeren før. Fuck, det er sjovt. Jeg er bare blevet. Altså, jeg fatter det heller ikke. Hvad mener han? Blevet. Åh, jeg... Ej, vi bliver simpelthen nødt til lige... Nu bliver vi nødt til at tage den. Vi skal lige være seriøse her. Så 3, en kroget halv diller, eller hvad det skal det her ligne? Ned i. Men du skal kigge ned i. Så det er 3,5 deciliter, det der. Men det skal kigges... Men du skal bruge øjnene til at måle. Hvad fanden er det, han mener? Jeg prøver virkelig at tænke logisk. Jeg kan slet ikke... Nej. Der. Lige der. Yes. Okay, du skal have piskelise til venstre her. Ja, dernede. Ja, tag det, og så går du bare røre ned i skålen. Bare røre, eller jeg skider. Jeg prøver lige at finde ud af, hvad Benja siger til mig her. Det er bare... Benja er sveder nu. Du skal bare røre rigtig meget, siger jeg. Okay. Lad være med at røbe noget. Du skal have noget vaniljesukker i. Det er skide godt. Du finder lige vaniljesukkeren. Den er ved din venstre hånd. Og der, ja, der har du vanilje. Og så skal du bruge en teske lidt til højre. Og så tilbage. Så, ja. Yes. Sådan. Du skal have mælk og smør. Og det. Hvad er det for nogle håndtegn? Så skal du smøre varme. Du skal overleje min pande nu, bros. Det er rigtigt. 2 teske. Ja, det er fint det der. Nej, ja. Skålen er der. Det er rigtigt. Nej. Nu kom du jo ned i. Hvad er det næste, jeg skal? Jeg kan. Tog han seriøst lige vaniljesukker fra bøtten, og så kom han vaniljesukker ned i bøtten igen. Det er som om, de kommer ingen vejen. Du skal have mælk og smør. Og så skal jeg have 2 mælk. 2 mælk. Op i her. Vent. Stop. Foran skålen. Der er sådan en decimal. Foran skålen. Lidt mere. Der. Ja, præcis. Yes, og så fjerner du lige den, du har i højre hånd, så du kan hælde ned i. Yes. Ja, nu. Lige præcis. Og så tag lidt. Ikke så meget. Bare lidt. Ja, det er fint. Det er godt. Ja, jo. Bare væk med det. Var det godt, eller hvad? Er det fint? Skal jeg bare sætte den? Nej, ikke mere! Du skal måle den med sølvbæret. Så tag 2 mælk med sølvbæret. Nej, ikke det, ikke. Sølvbæret? Altså decilitermålet? Ikke sølvbæret. Åh, kæft, han snakker meget. Skal du hælde den mælk? Sølvbæret?
Altså decilitermålet. Op i den. Han kan jo ikke se det i sølv. Stå, ja, lige præcis det. Du ved, hvad jeg mener. Ja, lidt mere. Da! Sådan der. Ja, selv. Ej, du var forkert. Ja, vi kører det, det er sikkert her. Det er så godt. Vi kører bare... Nu bliver det nødt til at lave kagen på bordet, fordi det er der, alt mælken er. En hel nu. Ja, og så sigt lige ordentligt den her gang. Du rammer ikke! Hvad Prøv nu lige at mærke med dine fingre, hvor den er, og så lad være med at proppe den ned i. Det kan alligevel ikke være der. Du skal have smør. Ja. Du skal have... Du skal have 50 gram smør. Du skal have 50 gram. Så vil jeg gerne starte. Sådan. Her ud af Mads, hvad der skal ske. Ja. Skal vi have noget hvide mel? 70, 80, 90, 100, 110, 120, 125 gram. 125 gram. Ja. Der er det så godt. Og du skal skære igennem. Du har kun skåret holdet nu. Du har kun skåret holdet med smøren nu. Du skal skære hele smøren. Get det. Hvordan fuck forklarer jeg, hvad der foregår? Jamen, ja, du ved det. Okay, ja, skide godt. Hænger ned. Ja. Okay, ja. Det skide godt. Bruger vi decilitermålet? Hvorfor det? Gør det nu bare. Okay, fordi et decilitermål... Det er ham, der ligesom har manualen. Decilitermål, det er 100 gram. 2 decilitermål er 100 gram. Er 1000. Lad os bruge vægten. Undskyld, hvad? Brug vægten. Åh, det var bare gram. Det var 125 gram. Hvad fanden sker der lige nu? Så skal du bruge decilitermålet. Hvad? En lillefinger? Hvad for det? Wow, du er dårlig. Benja, han er helt oppe at flyve. Du skal i mikroen. Du skal skrue for mikroen. Ja. Vi kommer her over. Ja, så følger du op med mig. Jamen, det begynder at få stemme. Jeg elsker simpelthen. Kæft, jeg elsker sådan Benjas. Jeg ved ikke, altså. Man kan bare se, hvor frustreret han er. Men jeg bliver nødt til at være ærlig. Jeg føler altså, Jeppe her. Jeg kan slet ikke hitte rundt i, hvad fanden det er, han prøver at sige. Den er lige noget foran der, hvor du hælder. Ja. Lidt. Benja, altså han er så fantastisk til at spille frustreret. Lige en gang til. Ja, det er meget godt. Og så skal vi finde skålen. Yes, ned i skålen med det. Fuck, hvor er du god, mand. Så skal vi hænge til, ikke? Nej, du rammer ikke. Ja, nej. Længere til venstre. Okay, ja. Mærk på lillefingeren, for det må ikke være... der er en gaffel på bordet. Nå, det gjorde du så alligevel. Den er der. Ja, hvad skal jeg? Han snakker bare. Mod kameraet. Nu skal du snakke lidt, eller hvad? Andra! Længer mod kameraet, bro. Nej, ikke så langt. Lidt tilbage. Ja, prøv at hente der. Vil det ikke være nemmere, hvis han bare tog deciliter målet op i den anden hånd? Ja, lidt til højre. Nej, lidt tilbage mod dig selv. Og så lidt over mod Mads. Lidt mere mod Mads. Ja, vi ved. Ja, det er skide godt. Det er for perfekt. Sådan. Ej, nu er lige roligt nu. Pablo Escobar, nu er der nok pulver. Og nu skal vi have noget mel og noget bagpulver. Øj, hvor det. Jeppe, han har skiftet trøje igen her. Altså, jeg er meget forvirret over, hvad det er for en mode-case, han er ved at fremvise her. Er det modeugen i Paris, det her? Hvad er det, der foregår? Er det hårdt sådan der at gøre? Shit, mand. Ja, den skål, der er til højre, og så lige frem. Der lige præcis. Den tager du. Droppet kommer. Hold lige kæft. Droppet kommer. Ja, bagpulver. Det skal vi jo bare stejle i. Vi skal sigte! Skal de til at stege? Det går galt. Vi skal sikre mængden. Der er en skål lige her med en vægt. Lige der. Der er det præcis. Øj, det er stresset der. Shit, mand! Altså! Godt, skal du have en teske? Den er noget for din venstre hånd. Jeg kan ikke pege på for... Men det ser fandme sjovt ud. Peger jeg? Ikke særlig meget, fordi det er ulækkert, hvis der kommer for meget. Ah, der er lidt... Ja, lidt mere ryste. Yes, det skal godt. Og... det er simpelthen. Hvad er det der for noget, han laver med de fingre der? Hvad er det for noget? Hvad er det? Det er sådan noget snakke. Snakke decilitermål. Og så skal det ned i en skål. Hvor er det henne? Decilitermål. det er til venstre, lige fremme her. Der peger. Du kan ikke se hvor henne? Venstre. Der! Benja, han går nu, tror jeg. Jeg tror simpelthen, Benja går. Ja. Ej, vent. Jeg tror simpelthen, Benja, han går ud af den her gutterne video. Ja. Benja, han stresser helt til sin nu. Start helt forfra, i stress. Vi skal have det væk. Hvor sig? Hvor er Jeppe? Ja, du ramte ikke. Jamen, jeg ved heller ikke, hvad Benja mener. Gør det igen, og så vender du lige til jer. Ikke så meget. Øj, nu rører det ned i skålen. Ikke så meget. Og så ned i skålen. Lidt længere frem. Og så dropper du. Boom. Ja, smag! Lidt mere til venstre. Altså, Jeppe er så dårlig til at forklare. Jeppe, han ligner en, der sveder. Ej, han er lyst til at give. Du er lige så... Han er meget presset. Sorry, du bliver nødt til at fatte noget. Han fatter ikke en skid. Jeg kigger... Oh shit, han bliver oprigtig sur her. Du drøjer dig blind, og så kigger du sådan her. Hey, snakker du! Bro, du siger, tag sigten. Jeg kan ikke se sigten. Han er oprigtigt sur, Benja. Fuck, man! Okay. Det her kommer måske en lille smule pludseligt, men vi har simpelthen valgt at dele den her video op i to. Det er okay.
Hvad sker der for Louis Nielsen-reklamen her? Men fordi der var simpelthen så meget content i det her, så det kunne sagtens fungere som to videoer. Derfor vil vi gerne trække spændingen lidt. Så viser jeg del 2, der kommer op om et par dage, så hold øje med kanalen her. Så spørger du, at det er nogen, så får du en notifikation, når part 2 kommer op. Hvad sker der for synoptik-reklamen her? Jeg lover jer, at den bliver mindst disciplineret som part 1'eren her. Hvis du godt kunne lide part 1, giv den kæmpe stor fedt like, og så hold øje med kanalen, der kommer op inden så længe. Og så ses vi altså bare i næste video. Ses. Det var for satan, det var sjovt, mand. Og det var virkelig sjovt. Har I fået inspiration fra Johnny med de briller der? Den er altså ikke lige blevet liket. Den er ikke lige blevet liket, den kommentar der. Det kan jeg se. Virkelig også et godt sted, de har valgt at skære den over. Her hvor at Benja, han kommer lidt op at flyve. Fordi man har virkelig lyst til at se, hvad der sker. Jeg klikkede på den her video. Det var faktisk sådan, jeg fandt Bankage. Og så fandt jeg så ud af, dengang jeg så starten her. Der stod der nemlig i sidste video, så sådan lidt, hvad? Og så var det, jeg gik tilbage for at finde del 1. Lad os spørge, at vi er i gang. Skal jeg ikke tage? Lad være! Fuck, det var sjovt, at Benja han blev så sur. Mod kage. Fat noget. Han fatter ikke en skid. Han fatter ikke en skid. Okay, vi tager lige et dybt værktøj lige her. Vi skal bruge vægten. Ja, han skal bruge lurpakken. Det er fandme sjovt. Men de får lavet de der kager så, og hvad, de skal vel smage på dem, skal de ikke det? Ovn, og så ser jeg resultatet. Det her, det er noget af det sygeste, jeg har været med til længe. Tak, bud. Tak. Fuck, det var sjovt. På Hans Christian herovre. Han hedder ikke Hans Christian. Hvad hedder han? Hvad hedder han så? Vi skulle altså til at smelte noget chokolade her, som skulle oven på den kagen. Den eksploderer inde i mikrobølgeovnen. Der kommer lige et lille klip her. Og Jeppe, der står her, han er ved at bab. Du er ved at bab nogle løg. Ja, ikke også? Ja. Så laver du lige et dåse her. Bløder han? Den flækker lige i skålen. Nej, hvor sygt. I mikroen. What the actual flip? Så nu er Elias blevet kørt på intensiv. What? Han ligger i sofaen, og han bløder helt sindssygt meget. Han har fået en kæmpe... Han er blevet en kvinde. Det gør de en gang om måneden. Sådan det. Fuck. Nå. Jeg tænker ikke, vi lige pløjer hele del 2 igennem det af, men for satan! Det er de sjoveste, mest stressende, dramatiske gutter-videoer, jeg nogensinde har set. Det var content. Husk at like videoen. Kæmpe fornøjelse.